Man er jo stjernepsykopat. Altså, vi skal have ind for et eller andet. Jeg kan jo ikke have et barn. Det er nemt at slå dem begge to ihjel. Flyt dig! Så længe der ikke er tale om underernæring, og barnet ellers er sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget deres barn. P6 kalder alle vogne. Muligvis en kidnapning. Vogn 5 her, vi er på vej. Hvor er han henne? Hvor gjorde det ham? Andreas! Andreas, stop det! Der er der i vejen. Jamen, alt er fint. Alt er fint, det kan jeg sgu da se på dig, det kan. Kan du ikke bare gå? Fan i mig! Det är mig! Det är något fel på det där! Det är dig!